Tid til en historie om kærlighed og sorg og mennesker. Du vil være en gud, en som ser ufattelig godt ud. Du vil være en legende, folk rydder dig som sne sammen med de kendte. Du vil være en fornøjelse, 1, 2, 3, du bliver delt rundt som røgelse. Du vil være den bedste, du vil være en G. Fuldtidspædofil, som spiller på computer, yeah. Jeg kan ikke knippe din dame, men jeg kan sætte op en router, oh yeah. Spørger pænt om lov, for jeg kommer lige ind, yeah. Snakker ikke om trædør, jeg snakker om din kvinde, din kvinde. Jeg lusker rundt ved middagsbordet, før der bliver serveret. Kom. Fordi jeg sørger for alt kød, først bliver sorteret, yeah. Jeg drikker Monster Booster og lidt X-ray, no. Og boller med mine drengvenner, fordi det er gay. Sidde pletter på tøjet, jeg fjerner det jo selv. Måske er det heldigt at lave børn, men bare lidt held. For jeg savner en bokspud, symfoni for mig at få børn til at tude. Du ved det skat, røn i pat, bare vil lade mad til højre. Og øjne der stiger, går med vild ind i omklædningsrummet for at kigge på små piger. Jeg gik lidt sideways, og jeg endte i retten. Men mest fordi, alle pigerne kun var 13. Ja, giv den tykke dreng en chance, hans vægt. Den skal bare i balance. Han er blød, en prop, som ikke engang kan komme op. Han er blevet en fed version af Step Bro, der er stuck. Han skal bare i form, så han kan lave damer, yeah. For at få råd til alt den mad, skal han gå med reklamer. Donere lige nogle kroner, så han kan lade være med at være en sex for brødre. Det rimer jo ikke. Jeg har prøvet. Jeg har prøvet at få det til at rime. Jamen, det kan ikke passe. At du er så evnsvagt! Det er dig, der er pædofilen! Det er dig, der er tyk og udulig og intendentløs! Jeg gider ikke mere! Du har brugt min tid på ingenting! Jeg smutter! Det er fint! Evnsvagt! Nej, jeg smutter! Jeg tager min Pokémon-kort tilbage! Jeg smuttede før, du gjorde!